Det handler om i dag, det er nemlig madspild. Jeg vil hellere lave mad og noget andet. I aften i Masterchef 2020. Det her, det er seriøst tøvmandsmad. Altså, det her, det gad jeg godt spise, når jeg vågner op fra at komme hjem fra en bytur klokken 6 om morgenen. Jeg er super tilfreds med, hvordan min blomkål er blevet. Det er en brandgod idé. Der er masser af velsmag til stede. Nej, idiot. Dagens deltagere er Tobias, Nana, Mia Maja og Natasha. Der står 4 køleskab, og jeg er mega forvirret. Altså, hvad skal de? Velkommen tilbage i køkkenet, og til jeres anden dag i jeres kvartfinale uge. I går, der grovsorterede vi. Vi sendte de 4 bedste videre til onsdagens vinderdag, og så er der jo 4 tilbage. Og I har en lang elimineringsdag foran jer. Fordi når dagen den er om, så er der en af jer, der skal sige farvel til Masterchef. Det er selvfølgelig ikke så fedt, at der er en, der ryger ud i dag. Jeg håber, det ikke er mig. Og Nana, du er jo i den heldige situation, du har en guldnål. Tror du, den kommer i brug i dag? Jeg håber, den ikke gør. Og jeg vil gerne have haft den guldnåle, men jeg kom faktisk slet ikke i nærheden af den. Mia Maja, det der med, at Nana hun har en guldnål, er det træls, hvis man ryger en eliminering, hun lige kan trække den? Det er lidt træls. Altså, det gør jo oddsene principielt mindre for, at man kan blive her, ikke? Jeg synes, det er super bittert, at Nana har den her guldnål. Der er en god chance for, at hun smider den, hvis hun kommer i en eliminering. Og hvis jeg havner i den eliminering, så ender jeg i en head-to-head med den anden person. Og det har jeg virkelig ikke lyst til. I dag, der har hele dagen faktisk et helt specielt omdrejningspunkt. Et omdrejningspunkt, som er i begge dagens konkurrencer. Og noget, som vi er meget opmærksomme på her på Masterchef. Det handler om i dag, det er nemlig madspild. Madspild? Ja, super. Hvorfor ikke? De danske forbrugere, de smider 247.000 tons mad ud hvert år. Her på Masterchef, der er vi meget opmærksomme på madspild. Det er også derfor, at vi samarbejder med Fødevarebanken, der får alle de råvarer, vi ikke bruger, om at der kan refood med alt det mad, vi smider ud. Det giver bare super god mening. Så med klimaet i baghovedet, der skal I lave mad i dag. Og madspild, ja, det er da et rigtig godt tema. Det er det. Vi skal mindske vores madspild. Men jeg vil hellere lave mad og noget andet. Køleskabet, det gemmer altså på de varer, som vi skal bruge i dagens første konkurrence. Værsgo, åbne køleskabet. Det første, jeg ser, der åbner køleskabet, det er kalvespidsbryst, som jeg synes er super lækkert. Som vi kan se, så er der kogt blomkål. Jeg elsker blomkål. Der er noget råkost af gulerod. Der er noget brød. Vi har nogle kogte kartofler. Kogt kalvebryst. Dejlig blød løg. Der er lidt snittet kål, agurkestave, peberfrugt, et helt kyllingelår, men der er også 2 vinger, kogt pasta, ris og oliven. Oliven kan rigtig meget, fordi det virkelig giver noget salt til en ret. Og så har vi sat en lille basispakke i jeres køleskab også. Herover der står der en masse tørvarer. Ting, man måske nok ofte vil findes i det tørvareskab, de fleste også har derhjemme. Og derfor så er spiskammeret selvfølgelig lukket. I får 45 minutter til den her konkurrence. Den af jer, der klarer sig bedst, er videre til torsdag. De 3 andre skal så mødes i dagens anden og sidste konkurrence. Jeres 45 minutter starter nu. På råvarebordet, der henter jeg nogle tomater, nogle kapers og nogle ansjoser og sådan lidt til at give smag. I virkeligheden, den sidste ret, jeg lavede med rester, det var en chokoladesoufflé i går aftes. Jeg vil lave kyllingstek på ben i ovnen med noget tapenade-agtige ting under skinnet, så det olivensmag trænger ned ind i kødet. Og så vil jeg lave en stuvet spidskål som en slags sauce nedunder, og hvis der er tid, så laver jeg nogle barske kartofler til. Jeg har taget det her lækre kalvebryst. Jeg skal lave en ret med klar inspiration fra Vitello Tonato. Sådan en god italiensk ret med olivenbrød til. Normalt i en Vitello Tonato, så er det kalvespidsbryst, som jeg har. Og så laver man en tuncreme, som i dagens anledning bliver en ansjovscreme. Og så vælger jeg faktisk også at bruge noget blomkål til at give den noget cremighed. Og giver den lige lidt sødme med karamelliseret løg. Jeg skal lave
sådan en form for frityrestegt blomkål med en rød peberfrugts-tomatsauce. Det første, jeg går i gang med, det er at få mine peberfrugter ind i ovnen, så de kan blive grillet godt af, så jeg kan få sådan lidt brændt smag frem i peberfrugterne. Jeg skal lave et stykke brød med noget løg og noget oliven. Rigtig godt grattet mad. Grattet, det er det bedste ord. Man kan ikke rigtig definere det. Det er bare, når det hele er småsødt og ulækkert og fedt, og det løber bare. Jeg vil kalde det en form for en dansk Sloppy Joe, ja. Sloppy Joe, det er en amerikansk, rigtig grattet sandwich. Det her, det bliver lige så grattet. Det første, jeg går i gang med, det er at lave fylden til min kylling, fordi den skal helst ind i ovnen med det samme. Så jeg har udstenet et par oliver, kapers, lidt og olivenolie i blanderen. Kæft, det dufter godt. Jeg beslutter mig for at gå med det her kalvespidsbryst. Mit kød, det skal lige varmes op, og det gør jeg i fong for at lige give det lidt ekstra smag. Jeg vil prøve at se, om jeg kan lave noget sprødt kyllingeskin for at få noget knas på min grattede mad. Jeg skal have kyllingeskinnet skåret af og i ovnen. Jeg går i gang med at lave en olivensabonade, som skal på brødene. Min sauce, den består af de her bagte peberfrugter, nogle af de bløde løg til at give sådan lidt dybde og sødme i saucen. Og så bliver der kommer lige skvæt bourbon i. Smagen af bourbon er ret lækker. Sådan lidt røget smag. Tomater, det bliver så stegt af på panden. Når jeg smager til min tapenade, den smager rigtig godt. Jeg mener, jeg kan nå den her kylling inden for 45 minutter, men den skal bare hurtigt i ovnen, så jeg har tid til at lige kigge på den en gang imellem og sørge for, at den er klar. Oliven kan rigtig meget, fordi de kan løfte en ret. Der kommer noget salt, og der kommer en lidt forfinet smag ind. Det her, det er seriøst tømmermandsmad. Altså, det gad jeg godt spise, når jeg vågner op fra at komme hjem fra en bytur klokken 6 om morgenen. Dejen, som blomkålene skal ind i, den består af æg, mel, salt og vand. Og her er det sådan et spørgsmål om at finde den rette balance, sådan så den ikke bliver for tyk og heller ikke for tynd. Jeg prøver salt i dejen og krydrer den med lidt cayennepeber. Den skal ikke være stærk, den skal bare lige have lidt. Så har I en halv time tilbage. Ja, tak. Ja, tak. Så går jeg i gang med at lave min tuncreme, som så i dagens anledning bliver til en ansjovscreme. Ansjovscreme laver jeg med først et sennep, så fyrer jeg en masse ansjovs i, smager den til med ansjovs. Der kommer også lidt karamelliseret løg. Der er forholdsvis meget væske i de her blomkål, i det de er forkogt. Så jeg skal ligesom sørge for, at der er noget sprødt på tallerkenen, og det er det kyllingeskin, der skal bidrage med. Det her kål, det skal bare lige steges af i en hel masse smør, så det bliver rigtig lækkert fedt. Stuvet hvidkål er faktisk noget, min svigermor har vist mig, og noget, jeg har lært, siden vi kom til Danmark. Ja. Og jeg har fået at vide af min svigermor, at det kål skal være helt kogt ud, men jeg plejer at have lidt crunch tilbage i min. Jeg laver min mayo på den måde, at jeg tager mine æggeblommer, hvidvinsedike og sennep og får skummet op, og så hælder jeg den ellers bare til med olie. Jeg er i gang med at lave creme, og det sidste, jeg vil have i, det er fløde for at gøre den cremet og lækker og få den her en god konsistens. Jeg er i gang med at prøve at lave en mayonnaise. Nana, gør du bare sådan her? Hvad siger du? Gør du bare sådan her, så bliver det til mayonnaise. Jamen, Maja, hun spørger mig til, hvordan jeg laver min mayo, og jeg kan se, jeg er ikke lige helt med på, hvad hun har gang i. Nej, jeg hælder løbende strålig. Jeg kan ikke finde ud af det der fancy. Tina heller ikke, jeg kan. Det bliver ud med den og starte forfra. Jeg får min skin ud, og det er perfekt i farven, og det er virkelig lækker sprødt. Det her kyllingsændel kommer virkelig til at gøre noget for min ret. Det er jeg glad for, at jeg har taget med.
Når jeg laver Vitello Tonato, så er det super godt at lade cremen stå i et par timer, så kødet virkelig kan mørne. Så jeg er lidt bekymret for, om kødet bliver sådan pivmørt. Så kan den stå og mørne kødet. Så tager jeg hul på de sidste 15 minutter. Ja, tak. Ja, tak. Planen med blomkålen er, at jeg tænker, at det der med genbrug vil jeg gerne sætte fokus på. Hvordan man kan få en ny konsistens ud af blomkål. Så har jeg faktisk lidt tid. Så tænkte jeg, det kunne godt være, at jeg laver lidt braskartofler. Hvis jeg vil lave den her ret derhjemme, og jeg havde kartofler i køleskabet, det vil jeg helt klart gøre, fordi børnene er vildt med de der braskartofler. Skal jeg smage på den her måske? Altså, spidskål kan noget, ikke? Kæft, der er meget smør i. Jeg har virkelig gang i en blød smogseret her. Kålen er blevet blødt. Jeg har min chili mayo, jeg har min oliventapenade, jeg har min bløde løg. Altså, der er meget smushy på den her. Der mangler noget knas. Jeg åbner køleskabet i håb om at få en eller anden vild åbenbaring, og så ved jeg bare, hvad jeg skal. Men der sker ingenting. Nej. Jeg går med det, jeg har. Det er simpelthen for sent at gå ind ad vejen. Jeg dypper min blomkål i den her indbagningsdej og tager dem i frityren, og jeg går egentlig efter, at blomkålene stadig skal have bid. Det skal være meget salt, fordi det er sådan lidt comfort food-agtigt. Fem minutter tilbage. Ja, tak.